Hej, du skal høre om respiration, som er en af de allervigtigste biologiske processer, som vi arbejder med. Og for at gøre det, så skal du først vide lidt om forbrændinger. Så her har jeg lavet en forbrænding, og noget af det mest karakteristiske ved en forbrænding er, at det er en reaktion med ilt. For eksempel den ilt, der er i luften omkring os. Og reaktionen, den afgiver energi. Og det er altså den her energi, som vi fokuserer meget på, når vi kigger både på forbrændinger og på respiration. Så en god forbrænding, den kræver ilt, også kaldet dioxygen, som vi typisk får fra luften. Så kræver den et brændbart materiale, et brændstof, og den vil ofte også kræve noget varme, som kan sætte gang i forbrændingen. Og alle de her ting, de gælder også for respirationen, som er en biologisk forbrænding. Det er altså en forbrænding, der foregår inde i organismen med det formål at skabe energi til alle de mange processer, som der foregår i vores krop. Så brændstof og ilt, ja, ilten, den får vi fra luften. Ilt kaldes også dioxygen med den kemiske formel O2, og den får vi ind i vores krop via det her organsystem, lungerne, indånderne, gennem munden, hvorfra ilten kommer over i blodet. Kan vi se, her har vi lungerne, og det iltede blod, det er det røde her, løber så rundt i kroppen. Via hjertet, hvor det bliver pumpet ud, og via blodbanen kommer ud i resten af kroppen til alle de andre væv- og organsystemer, lever, fordøjelseskanal, ben, hoved. Så skal vi bruge noget brændstof. Og det kunne for eksempel være i form af den her burger. Den indeholder rigtig meget glukose, altså et sukkerstof, og fedt indeholder den også. Vi vil fokusere på brændstoffet glukose med den kemiske formel C6H12O6. Det får vi ind her via munden og via hele fordøjelsessystemet her, mave, tarm, tyndtarm, tyktarm. Ja, der får vi også det her glukose ind i tarmsystemet og over i blodet. Det kommer ind her og bliver ført rundt via blodet og op forbi hjertet og kommer ud til de andre organer, som også har brug for det her brændstof. Så altså ilt og glukose ud i blodet. Og fra blodet, ja, der kan stofferne så blive transporteret ud til de forskellige celler. Det kan være nerveceller i hjernen, det kan være muskelceller i ben og arme, det kan være tarmceller i tarmsystemet. Alle sammen har brug for at få ilt og glukose til, så de kan lave den her respiration, som giver dem energi. Når cellerne så har optaget det her brændstof, glukosen og ilt fra luften, ja, så vil stofferne blive transporteret hen til de her mitokondrier, som er cellens kraftværker. Nogle små atomkraftværker bliver det nogle gange sammenlignet med, hvor der sker den her respiration, den her biologiske forbrænding. Hvis vi zoomer lidt ind på sådan et mitokondrie her, kan vi også se på pilene, hvordan det optager brændstoffet glukose, og det optager noget ilt. Og så sker der nogle kemiske reaktioner, en forbrænding inde i mitokondriet. Det kræver en masse enzymer for at få det her til at forløbe ved den temperatur, vi nu har i kroppen. Og så kommer der nogle stoffer ud af det. Der kommer CO2, affaldsstof, som bliver transporteret over i blodet og afgivet, når vi udånder via lungerne.
så bliver der dannet noget vand, og inde bliver der dannet det her energi i form af nogle stoffer, der hedder ATP. Her har vi lige et lidt mere detaljeret billede af glukose i en strukturformel, hvor vi kan se de 6 C'er, der sidder her rundt omkring. Og der er sørme også 6 O'er. Og endelig er der 12 H'er, hvis man tæller efter. Så det skulle gerne passe med den molekylformel, der står her. Respirationen bliver i kemi skrevet med formler i et reaktionsskema, som du ser her. Igen har vi glukose med den her molekylformel, ilt. Så har vi nogle klodser her, der skal blive til ATP. Så sker der en reaktion, derfor en reaktionspil. Og så får vi altså dannet nogle produkter her, nogle affaldsprodukter, kuldioxid og noget vand. Og så de her ATP, som altså er meget energirige. Så al den energi, der var herovre i brændstoffet glukose, den er nu gået over og blevet lagret i de her ATP-molekyler. Så organismen kan ikke direkte bruge glukose til de processer, energikrævende processer, som der sker i kroppen. Det skal via det her ATP, som er lidt mindre molekyler. Og det bliver blandt andet brugt til, når vi skal bevæge os, når vi skal have varme, når vi skal have nervesignaler, blandt andet hjernen, hjerneaktivitet, fordøjelse, og noget vi simpelthen kunne kalde vedligeholdelse. Altså alle de enzymer og DNA-byggeklodser, vi har i kroppen, ja, de har det med at gå i stykker hele tiden, så de skal hele tiden fornyes, og det sker via den her vedligeholdelse. Det var nogle af de vigtigste energikrævende processer. Men det var lidt om respiration, som giver det her ATP, altså energien. Respirationen er en biologisk forbrænding, og den er en af de allervigtigste biologiske processer, som der foregår i vores organisme. Tak.